figliol vostro, al cielo piena di santos. Tutta qui la cantoria, presto! I sacristia! Non sapete una parte. Jeg kan godt lide konceptet, fordi det ligesom bringer operaen lidt ned fra sin pedestal. Jeg kan rigtig godt lide det ude i Kedelhallen, helt klart. Og man kan virkelig se alle dem, der kommer forbi, deres fascinerede udtryk i ansigtet. Sådan, hey, hvad sker der lige her? Var det en fest, vi gik glip af? Og hvordan også alle de der unge fyre og sådan noget, der nok ikke lige er til operaen, får sig en klukker. Ja. Og i år fik vi også et små kig på Musikens Hus, som var temmelig spændende. Og så er det jo sundt at bevæge sig, siger de. Tosca palazzo, un ciambellano sapore traccia. Det var okay at bevæge sig rundt, fordi der også var tid til det. Altså pausen var lang nok. Det er det allerbedste, det er, at man sidder så tæt på, at man simpelthen får alting. Ja. Det er genialt.